øjeblik kommer nogle fremmede mænd og henter. Guten tak, Erna Jensen. Men betjent Meyer, du kender jo selv drengens hoved. Han er for dum til krig. Nu er der brug for alle mænd, unge som gamle, også Kalle Jensen. Har Erna aldrig tænkt sig at stifte familie? Hvis jeg skal forstå det som et balleri, så skulle du nok have gjort dig bedre fortjent, i stedet for at sende min eneste søn i krig. Jeg vil ikke dø for Tyskland. I bytter. Hvad hedder jeg? Rasmussen Julius Damm. Jawohl. Moin. Hvem er du? Din nevø. Hvad går det her ud på? Din nevø sagde, du kunne hjælpe mig. Maja. Hvad er sin scene? Julius Rasmussen. Nægte. Hvis du får Kalle med hjem, så står min dør åben. Atom! Hils på jeres nye kammerat, det er Kalle Jensen. Og vi to har en aftale. Hvis det her det bliver opdaget, så bliver vi alle som straffet. Sit aus wie eine Frau. Alt hvad du har tænkt og gjort, jeg handler om Kalle. Jeg må passe på dig. Jeg ved, hvad jeg gør. Husk vores aftale. Hvad var det, du lovede mig? Soldater. Og vi er i krig. Bare indtil jeg får Kalle med hjem.